Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen til min kanal. Mit navn er Ana, hvis du allerede følger mig, så jeg helt gerne vil gøre det. Like den her video, så klokken til, så du får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video. Og så synes jeg egentlig bare, at du skal gå ned og skrive en kommentar, hvis det er lige det, du føler for. I skal ikke lige tage jer af, jeg er så rød i hovedet. Jeg ved ikke, om det er så tydeligt på video, men jeg er virkelig rød i hovedet. Jeg nyder simpelthen bare, at der er godt vejr lige nu. Men i hvert fald, så skal vi simpelthen købe ny hest igen, og der er sikkert mange, der siger, oh my god, Ana, hvorfor køber jeg bare hele tiden ny hest? Det er det eneste, der kommer op på kanalen nu. Hele tiden. Og undskyld, jeg ved det. Jeg skal nok snart lave nogle andre videoer. Skriv i kommentaren, hvis jeg har nogle idéer. Men i dag, der skal vi simpelthen købe en hest, og for lang tid siden, der lavede jeg sæt, eller jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, men der lavede jeg sæt til Monica / Nora, og der var en hest, jeg bare blev helt forelsket, og den hest, den skal vi simpelthen købe i dag, så lad os komme til Fear Grow. Godt, nu er vi næsten Fear Grow, og der er måske kun nogen, der har en idé om, hvad for en hest jeg skal købe, men du må godt lige stoppe videoen. Gå ned i kommentaren og skriv, hvad for en hest du tror, jeg har tænkt mig at købe, men nu skal vi altså hen og se på hesten, og igen, stop lige at hoppe ned og skrive, hvis ikke du allerede har gjort det. Men her i Fear Grow, der er der jo, ja, hvad er der? Der er nordsvenske, der er mega mange curlies, der er nogle morgans, og det er nok det, jeg tror, jeg skal have. Og så er der nogle quarter horses og en araber. Men den hest, jeg skal have, det er simpelthen den her over, den grå, simpelthen, fordi ja, jeg elskede den bare, da jeg så Nora have den, og jeg var sådan, jeg ejer kun en curly, jeg ejer den her over. Og jeg har egentlig længe gerne vil have den her, efter jeg så Noras video, jeg synes, den er lidt beskidt i det. Men jeg synes på en eller anden måde også bare, den er cute, så det er den, vi går med i dag. Og jeg tænker, den skal hedde et eller andet. Så nu vil jeg bare lige lede efter et navn, og så vender jeg tilbage, når jeg har fundet noget. Okay, så et navn, jeg står overvejer lige nu, det er Baby Dash. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tænker rigtig på, at jeg gerne vil have, den skal hedde sådan dirty eller et eller andet. Fordi jeg synes, den er sådan lidt beskidt i det. Men den kunne ikke hedde dirty eller et eller andet med det. Så jeg tænkte på Baby Dash. Dash, det kunne godt kunne være sådan lidt, jeg ved faktisk ikke, hvad Dash betyder. Jeg prøvede lige at slå det op i ordbogen, men der kom ikke noget frem. Men sådan Dash, det kunne godt være sådan lidt, jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke, jeg prøver lige at kigge videre. Det kan godt være, der er noget, der passer lidt mere til noget snavs. Okay, nu har jeg simpelthen kigget lidt, og jeg tænker, at den skal hedde Baby Dash. Jeg synes, det lyder godt, og jeg synes, det passer på en eller anden måde til den. Den er sådan lidt en baby, og igen Dash, jeg ved ikke, hvad det betyder, men jeg føler bare, at det passer ind i sammenhængen. Og jeg tror umiddelbart ikke, jeg har en, der hedder Baby, så lad os bare købe den, så 1, 2, 3, nu. Tillykke med din nye fine hest, du bliver afleveret din hjem, så du kan finde den i sin bus, i din sal, alle muligheder, tillykke med din nye hest. Tak så også, jeg simpelthen ikke kunne læse det her i 100 år, jeg kan stadig ikke læse det, jeg ved ikke hvorfor, jeg har købt så mange heste efterhånden, at jeg burde kunne læse det. Men lad os komme hen til min nye hest. Og til dem, der er nysgerrig, så har jeg simpelthen 95 heste, så er jeg altså kun 5 heste fra for 100 heste, og jeg regner med, når jeg rammer 100, så begynder jeg at skrue lidt ned for at købe så mange heste. Okay, jeg kiggede lige, og jeg har en, der hedder Baby, men jeg har kun Baby Pearls, så det er jo perfekt. Men Baby Dash, here we go. Lad os tage den, og jeg har allerede en idé, hvilken sat den skal have, den selvfølgelig skal minde om Monica eller Noras hestsæt, for vi køber jo Noras, Monikas hest, det er i hvert fald overskrift med titlen, fordi det er teknisk set hendes hest, eller jeg kan ikke huske, hvad hendes hed, men den skal ligne hendes ret meget, så til centeret, der skal vi hen nu, here we go, jeg ved ikke, hvad vi siger. Så er vi kommet til centeret, og jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men den skal have hvidt sæt på, jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men hvis I så min sæt-video, så ved I det godt. I må gerne lige gå ned og skrive kommentarer, om I så, da jeg lavede sættet til Noras hest, det må I lige skrive kommentarer, men nu er vi kommet herind, og den skal selvfølgelig have en hvid på. Jeg mener, den havde den hvide, korte sadel på. Den her. Den er dyr, men okay, lad os da købe den. Sådan der. Stargirls, farvel. Okay, kan du så lige tage den på, makker? Sådan der. Den tog mine briller af i stedet. Nå. Og så er jeg ret sikker på, at vi havde den sorte sadel til. Den her. Den er også dyr, føler jeg. Og så er jeg ret sikker på, at vi bare havde et basic sort hovedtøj til. Så lad os se. Og I må lige skrive, hvis jeg er forkert på den, for jeg kan ikke huske, hvordan den så ud, hvis jeg skal være helt ærlig med jer. Og det skal jeg selvfølgelig. Vi tager bare det her hovedtøj, og så skal vi op og kigge på spandager og sløjfer. Og jeg er ret sikker på, at jeg gav den blomstersløjfer. Og jeg ved ikke helt, om jeg kommer til at give den blomstersløjfer. Det kommer an på, om der er de der pæne hvide sløjfer. Men jeg ved, at jeg gav den blomstersløjfer. Og igen, den skal ikke ligne 100%, men jeg skal have noget, eller det egentlig bare være sådan, der er pæne celler. Og så tænker jeg, at den skal have en hvid kanin, da det kunne være så sødt til den. Men lad os så se, hvad der er herinde i butikken først. Det er nok en god idé. Så hvis den ikke er lukket ind lidt hurtigere, sådan der. Så starter vi bare lige med bandager, og jeg tænker, at den skal have hvide bandager.
Og der er ikke nogen helt hvide eller hvad. Den skal i hvert fald ikke have dem der, det kan jeg godt sige. Og så er der dem her, dem synes jeg er lidt grimme. Men okay. Vi giver den det bedste. Okay, og så lad os se her. Okay, se, den har jo faktisk de her pæne sløjfer. Jeg gav hende... det er på den her side. Jeg gav hende dem her, men jeg synes bare, de er de søde, så det er altså dem her kommer til at gå med, de er også langt billigere. Altså, wow, så selvfølgelig skal jeg have dem. Nej, mig, here we go. Okay, og så, vi skal lige om bagved, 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 sådan der. Og så tager vi os lige der, bum, sådan der. Okay, hvis vi... Godt så. Okay, og så skal vi lige se på saltasker. Den sidder på den anden side, ja. Okay, saltasker, den her hvide en, den tænker jeg, jeg tager også. Så nu skal vi altså simpelthen, nu har vi simpelthen fået et sæt til den, og jeg synes, den ser virkelig cute ud. Så nu har jeg simpelthen to curlys, men nu skal jeg altså hen og kigge på et dyr, og jeg tænker, at den skal have en hvid kanin. Så jeg tænker, hvis der er der, I får et pinta, og hvis der ikke er nogen der, så prøver vi så til Jarlaheim, der ligesom fandt ud af. Sidst jeg købte hest med Rosemary, at der var dyr i Jarlaheim også. I know, jeg havde ikke lige tænkt over det, jeg troede, det var de samme dyr. Men lad os komme til for at pinde sig som det første. Nå, her har vi den. Jeg synes virkelig, den er sød, og igen, den ligner Noras ret meget. Jeg synes, det er lidt en skam, at sløjfen sidder herom, frem for herom, hvor saltasken sidder. Men jeg synes, den er blevet så sød. Men lad os så komme hen og se, om der er en sød lille hvid kanin. Okay, lad os se. Okay, der er en hvid kat. Den, det kunne være eventuelt. Men jeg vil gerne have en helt hvid kanin. Og det er der ikke. 300 for en kat, der ikke kan noget. Nej tak. Okay, så jeg tænker, at den her, den står som en eventuel mulighed. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil prøve at tage til Jarlaheim. Det er helst være en hvid kanin. Jeg føler bare, at en hvid kanin kunne passe sød bedst til den, eller hvad man siger. Så nu skal vi altså til Jarlaheim. Okay, så nu er vi kommet hele vejen til Jarlaheim. Og jeg synes, den er lidt sjov. Den galopperer lidt sjov, den her. Men nu er vi hos Amelia, eller Amalie, eller hvad hun hedder. Jeg synes godt, hun kunne give os en gratis dyr, fordi vi har været her så tit og hjulpet hende. Men lad os gå ind og se, om hun har nogle spændende ting. Hun har ikke en hvid kanin, hun har en hvid hund, der koster 300. Så jeg tænker bare, at vi springer tilbage til Fort Pinto, og så køber vi den der kat til 70 star coins, i stedet for, at jeg skal ikke have sådan en dyr til 300. Så vil jeg hellere købe de der dyr til 400, som faktisk kan løbe med ved siden af. Så er vi tilbage til Fort Pinto. Det var dejligt en tur, vi lige fik brugt masser af Jovis shillings der. Men lad os stoppe ind i butikken og se, om vi kan finde nogen. Ja, vi har jo, vi ved godt, hvad vi skal have. Så glemmer jeg at sige. Bum, hej, vi skal have den her kat til 70 starcoins. Jeg begynder bare at gå ned i starcoins. I don't like it, men lad os gå ud. Okay, du har bare med at være glad for den her baby dash. For 1, 2, 3. Nå, okay, en kat, den er også okay. Men jeg ville stadig hellere have haft en kanin. Men den har sådan grønne og blå øjne. Det er måske lidt mærkeligt, men okay. Men, oh my god, vi fik simpelthen købt en curly mere, og nu skal vi altså simpelthen til Steve's for at se alle dens gangarter, så lad os komme afsted. Okay, jeg tænker, vi starter med at se den skridt, og den skridt, den er egentlig bare sådan her, den står vipper lidt med ørerne, sådan vup, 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 dens hale, den bevæger sig lidt, og den løfter benet lidt, spiser lidt, og ja, den gør sådan noget virkelig sødt, så det vi er altså nødt til at se, når den lige gør det. Det er det sødeste, og jeg elsker det ved en curly. Gør den nu, gør den nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Den gør det ikke. Okay, den står bare lidt og glor og blinker lidt med øjnene. Blinker hesten normalt med øjnene. Ryst lidt med hovedet. Kom nu, lav det søde køl. Ja, jeg har set det der, hvor den sådan... det er så sødt. Jeg elsker det. Hvis vi ser den skridt, så er den meget normal. Jeg synes, den her trav, den er meget pæn. Hvorfor er den hale så kort? Kan man ikke få en ny man til den? Meget random, men det skal jeg så lige hurtigt se, om man kan. Ikke fordi jeg vil. Eller skulle jeg? Haha, nej. Det var en joke, vennerne. Okay, lad os se. Ej, ja, den skal have den her man. Ej, det var en joke. Hallo, kan du lige kigge hen? Jamen, den ser faktisk ret cute ud, den her man. Skal jeg købe den her man? Det må jeg lige skrive under i kommentaren. Dens hale, den er sådan lidt mere normal i det. Ej, ja, det gør jeg. Ej, det gør jeg ikke. Måske. Hvad synes I? Skriv i kommentaren. Nå, hvor nåede vi til? Vi nåede til den skridt. Okay, okay, den skridt, den er meget basic. Den går egentlig bare som en meget normal hest. Dens trav, den er vildt flot. Den går bare rigtig med hovedet, og den har bare sådan en flot trav. Den må selvfølgelig gerne have været længere nede med hovedet, men jeg er virkelig tilfreds med den trav, den har. Den skal op, den er, det er meget sådan en hygge skovtur skal op. Det er ikke det hele, der er ikke noget specielt ved den. Så jeg vil tage op, den her, den har sådan sin hals lidt mærkelig, og den galopperer lidt hurtigere. Og fuld galop, det har den, den har bare sådan, den røv, den falder sådan lidt ned mod jorden, kan I godt fornemme det? I don't know, men ja. Så ser vi den sprams, det er sådan, den smadrer bare benene ind under, det skal vi lige se igen. Prøv at se, den sådan smadrer bare benene sådan ind under. Okay, det var ikke lige så slemt den her gang. Så skal vi se den style. Den style, den er, så, den er træls. Den tager så langt om at style. Prøv lige at se. Okay, vi gør lige igen. Den sådan, først løfter de op og sådan. Og så er det sådan der. Og det tager, det er simpelthen for langt style.
dens bakke, den er egentlig meget normal. Den er virkelig cute, når den bakker, for den går igen hovedet lige frem. Den kigger ikke til siderne, for det er så trælt, når de gør det. Så skal vi se den spring. Bum. Ja, det er lidt mærkeligt spring. Den er sådan måske lidt langsom i det, når den springer, føler jeg. Den, hvad? Der er et eller andet mærkeligt ved den, når den springer. Jeg ved det ikke. Den springer lidt specielt. Hvad synes I? Det må jeg skrive i kommentaren. Nå, men nu skal vi til det sidste, som jeg altid glemmer. Og det synes jeg er specielt tricks. Så hvis man vil lave det her, man har en kælde, så skal man simpelthen bare holde piltasten ned og trykke shift frem. Okay, nej. Men man skridter, har man shift ned, og så har man frem i pil. Og så laver den til specielle tricks, og den går virkelig sødt, når den går sådan her. Løfter benene så flot, og jeg elsker, når rytterne sidder ned. Jeg synes, det er så flot. Det her, det kunne jeg godt gå som en trave, vil jeg sige. En meget flot trave, hvor man får sin hest til at lave en øgning, eller et eller andet. Så hvis man elsker at lave dressyr, som jeg engang lavede, hvor man bare rendte ned ridehus og fik undervisning, som ikke er synkron. Hader synkron i kommentaren? Ej, jeg hader det ikke. Træt af synkron i kommentaren. Der er alt for meget på startstemmen nu. Men så er det her bare sådan en flot en, man kunne bruge. Så kunne man lige ride rundt, og ens hesten ville bare være så flot. Fordi, ej wow, den er faktisk perfekt til at ride dressyr med, fordi den sidder noget. Så det her, det er sådan, ikke det her. Det her, det er sådan en opvarmning. Og så når man har opvarmet længe nok, så begynder man at lave den her træ, hvor man begynder at sidde noget, for det gør man også i virkeligheden. Og så vil den her egentlig bare være god, hvor man også får sin hest til at gå sådan ordentligt. Wow, jeg savner at ride normalt dressyr. Ikke mere synkron. Nej. Men jeg tror egentlig ikke, der er så meget med for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør sådan med. Jeg synes, at vi har fået købt rigtig mange heste, og jeg ved ikke, om I er træt af, at jeg køber heste, så det må I også gerne lige skrive ned i kommentaren. Men jeg skal nok snart komme med nogle andre videoer. Når jeg har 100 heste, så holder jeg nok pause igen. Jeg har stadig mange starkens, og jeg tror, det er derfor, at til først, når jeg rammer de 10.000, jeg begynder at være sådan lidt... Nej. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I også med i den her video. Husk, like og subscribe, så klokken til at tage for en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og subscribe, hvis du allerede gør det, da der er sådan 54% af jer derude, der ikke følger mig. Men ja, vi ses egentlig bare i næste video. Hej hej!